Så kom jeg i bad og blev barberet. Så jeg vil gerne lige lægge 10 minutter, kvarter, 20 minutter, lige inden jeg uploader. Så jeg vil se en god film på Netflix, en sci-fi film. Den er 2:30, og den hedder The Claw of et eller andet project. Nå, det er Clawfield Paradox. Jeg skal lige starte op her. Nå, det hedder The Clawfield Paradox. Så, men min YouTube-penge er kommet 2 dage siden. Jeg har også gemt 3.000. Så jeg har så set, jeg har penge til den der ekstra store ekstra varmeregning også. Mere flere penge end det. Så de penge, så har penge til de der afdrag. Jeg har fået et stort ekstra varmeregning. Jeg skal betale de 3 afdrag, dem har jeg nu. Også lidt ekstra. 2.000 ekstra eller så. Så vil jeg satse på, jeg også har de penge her på mandag, så det bliver ikke noget at drukke og alt muligt hverken i dag, fredag eller lørdag. Så må vente med at fjolle rundt ind i København og til at få styr på alle de der penge og sådan. Jeg skal også flytte der genus, jeg ved ikke hvor jeg skal bo henne. Jeg ved ikke hvor jeg skal bo, det er jo lige nu bliver her. Altså min husleje er under 5.000. Under 5.000 med efter boligstøt. Nej, det passer ikke. Under 4.000. Efter boligstøt, min husleje er lidt under 4.000, så er der selvfølgelig sikkert travlt med at flytte. Og hvis jeg bliver, når jeg bliver genhuset, hvis jeg bliver genhuset midlertidigt 10 måneder, så skal jeg stadig betale min gamle lave husleje her. Så der er ingen grund til at flytte til en lejlighed til 8.000 om måneden. Og jeg bor til under 4.000 her. Så jeg har fået, vi skal have med nogle flere ting og sådan, men det må jeg kigge på. Jeg kan ikke have nogle store samlinger af tegnesager nu. Jeg har jo smidt bøger og sådan noget, jeg smidt ud. Så skal jeg komme af med nogle flere mærkelige tegnesager, sådan, men ikke i dag. Den her skal smides ud. Og det her bord skal smides også ud også måske. Det skal det, fordi det er mega tungt. Jeg kan ikke engang løfte selv, tror jeg. Jeg skal ikke have møbler, der er mere tunge, end jeg selv kan løfte. Det her bord vejer nærmest kun 5 kilo eller så. 5-6 kilo, det bord her. Så jeg vil godt have sådan et cafébord. Sådan nogle caféstole også. Jeg kan godt have sådan 2 caféborde. Og 8 caféstole og sådan. Man kan købe de der caféborde af Medium online. Jeg vil gerne lige lægge 10-20 minutter